Mit navn er Dennis Winther. Jeg er til daglig kok, og i dag er jeg her hos hjemmemost.dk for at fortælle lidt om, hvordan man laver koldpresset æblemost. Det kræver 3 ting. Det kræver allerførst selvfølgelig æblerne, så kræver det en æblekværn, og til sidst en presser. Vi starter med at vaske æblerne naturligvis, for hvad der måtte være af jord og ting og sager på. Hvorefter de bliver stoppet op i kværnen her, og bliver kørt igennem, hvor de kommer ud i den anden ende, i mindre stykker. Så skal vi have dem presset, og det gør vi naturligvis i den her, som vi forer med en sæk heroppe fra. Deroppe kommer vi de kværnede æbler, og kommer lidt låg ovenpå, hvorefter vi drejer på maskineriet her, og derved presser æblerne. Ud af den her, der kommer så den færdigklare æblemost heroppe fra. Tak fordi I